Så skal jeg bestille Slender. Det tager sgu da ikke. Jo, du skal. Det var også 200 subspecialer. Okay, prøv at jeg starter lige flaps. 2 sekunder. Jeg starter lige flaps. Ej, det du ved, jeg ikke kan. Sådan der. Nu altså, flaps. Jeg kommer slet ikke til at kunne sove. Jo, du kan. Nej. Åh, prutter. Ej, jeg bliver så bange. Altså, jeg kan ikke. Jo, du kan. Ej, altså, jeg synes, jeg kommer ikke til at kunne sove. Jo, du kan. Altså, jeg kan ikke sove 3 uger eller sådan noget. Kom nu. Kom nu. Ja, så er vi inde på spillet. Godt nok. Så er vi i gang. Ej, jeg kan ikke. Ja, hvor du styrer på piltasterne og musen. Kom nu. Jeg siger dig, jeg flipper så meget ud. Kom nu, du kan godt. Hvor styrer jeg? Piltasterne og musen. Jeg flipper på piltasterne og musen. Sådan der. Så er det så skærmen i gang. Så. Og du... Ej, altså det der kan jeg ikke. Det kan meget mindre. Nej, prøv her. Og du slukker lommelygten sådan her. På den her. Den er batteri, jeg synes godt ud. Ej, altså det her, det er fucking creepy. Hvis det kommer en eller anden mand, ikke? Ej, altså det her, det kan jeg ikke. Du skal jo ikke få hegnet. Ej, der kommer en eller anden mand lige pludselig. Ej, er det godt. Jeg bliver så bange. Rolig, der sker ikke noget, for du har taget et papir. Okay. Jeg kan ikke skrive noget lige nu. Hvor er papirerne? Nej, der er ikke noget for at være tøjt. Altså, jeg fik hjertestop. Har du gør jeg. Altså, kan vi skrue ned på lyden? Prøv ikke derovre, der er 3. Det tror jeg, den store sag derovre, der er godt flere på, hvis du vinder om på min sted. Ej, altså, jeg kan det ikke, jeg mener det. Jo, du kan. Kom nu. Så prøv at vente op på den anden sted. Ja, der var faktisk, at du lige vildt lige på kæft. Jamen, der sker noget. Kom. Jamen, man behøver ikke tage den gør det. Hvorfor? Gå efter dig. Jeg tænker ikke. Jeg ryster helt vildt, jeg mener det helt seriøst. Ej, altså jeg kan... Kan ikke bare fange mig, og så er jeg overstået. Hvor er han? Hvorfor er det den? Der var han. Kan han godt fange en? Hold da, jeg skal gøre, at jeg ikke kommer ud her. Så venter ham, så går du tilbage, og så går ind hjem. Gør mig så? Ja. Hvor er han? Jeg spørger, hvor er han? Kom, hvis han er nu væk, kom med dig efter. Så vent om, hvis du gerne vil dø. Så vent om. Nej, jeg skulle da. Hvor er han? Hvor er han? Jeg spørger, hvor er han? Så prøv at gå lidt. Prøv lige mærke den her. Aha. Nå, Albert. Tak for de 200 subs. Nå, husk at ikke komme der, det der, ikke? Ja, det er godt. Det var vores 200 subs special. Så, giv mig et monster.
Okay, nu du skylder mig en monster. Ha' det godt.